Så tager jeg mit bud på et lavt odds. Fognini mod Edmund. Ja. Det lugter af et brag af en tredje runde kamp. Og det er to spillere, der har for vane at spille lange kampe. Ja. 7 af Fognini's 19 seneste Grand Slam kamp gik i 5 sæt. Og 7 af 19 lyder måske ikke så meget. Det er voldsomt, når du sådan ser over hele feltet af spillere. Ja. Edmund, han, i sidste år der røg han ud i tredje runde af French Open i en 5 sætter. Han var igennem 2 5 sætter på vej til semifinalen i Australian Open. Jeg tror, det kan blive en knald af en kamp. Og spiller over 3,5 sæt til odds 1,49. Ja. Så mindst 4 sæt i kampen. Ja. Det synes jeg er et godt bud.